Jeg vil nu vise jer, hvordan man lægger en film fra Explain Everything og op i YouTube, og hvordan man sender et link til videoen til sin lærer. Det første, man skal gøre, det er, at man skal tappe på den lille filmstribe med en pil op, der markerer, at man sender den ud på nettet. Her får man 3 valgmuligheder, og I skal selvfølgelig vælge YouTube. Her skal I gøre flere forskellige ting. I skal kalde den et relevant navn, så kan I lave en beskrivelse af jeres video, og I kan vælge en kategori. Her er der valgt uddannelse, og så skal I være meget opmærksom på, at I får valgt ikke placeret. Det vil altså sige, at den ligger ikke offentligt tilgængeligt, men man får mulighed for efterfølgende at sende et link til f.eks. sin lærer. Og når man har gjort de 3 forskellige ting, så trykker man på udgive. Her skal man ikke gøre så meget andet end blot at vente på, at den gør filmen klar til at blive lagt op på YouTube. Når filmen så er lagt op på YouTube, så får man mulighed for enten at kopiere linket, eller sende det med en e-mail, blandt andet til sin lærer. Så I skal vælge, at I vil sende den med en e-mail til jeres lærer. Og så skriver I blot lærerens e-mail i det her felt til, og bagefter trykker I på send, og så kan læreren se jeres YouTube-video.